Hej, kapitel 33 handler om investering. En investering, det er, man kan sige, det er en omkostning, men det er i hvert fald noget, man køber, hvor den tidsmæssige afstand er så lang tid mellem det, man betaler ud, og så de indbetalinger, der kommer. Altså typisk en maskine, som man køber over 1, og som holder i 10 år, og hvor man tjener penge på den efterfølgende. Der er man nødt til at tage højde for, at indbetalingerne kommer på et andet tidspunkt end udbetalingerne, og derfor skal man have noget med en renteberegning ind. En investeringskalkyle, altså en kalkyle er bare en beregning, er en økonomisk konsekvensbeskrivelse af den påtænkte investering. Så man måler altså lønsomheden, og man anvender rentesregning for at finde ud af det. Der kan være forskellige årsager til at foretage investeringer. Der kan være en udskiftning af en eksisterende maskine. Det kan være, at man ønsker at ekspandere og have en ekstra linje, så man får noget nyt. Det kan være, at man ønsker at rationalisere. Det vil sige, at man vil kunne måske skifte medarbejdere ud med en robot, for eksempel. Det kan være en tvangsinvestering. Det kan være det offentlige, der kommer lovgivning, som gør, at man er nødt til i højere grad at have nogle udsugningsanlæg, for eksempel, som kræver store investeringer. Og der kan være velfærdsinvesteringer, hvor man vælger at investere i et fitnesscenter til medarbejdere, for eksempel, for at leve op til de krav, der måtte være der. Investeringens nettobetalingsstrøm. Det vi jo ser på, det er, at der typisk er en investeringssum, altså man betaler nogle penge ud. Så opererer vi med det, vi kalder levetid, altså hvor mange år regner vi med, det her holder. Så er der en skrapværdi, vi gætter på, og det kan jo kun blive et gæt, hvor meget må vi kan få for maskinen, når vi sælger den igen. Altså en forventet salgspris ved investeringens udløb. Og forventet ind- og udbetalinger, jamen det er jo forhåbentlig en positiv strøm af penge ind. Forhåbentlig flere indtægter end udgifter. Her har vi et eksempel. Vi betaler ud i år 0, det vil sige, vi regner det som 1. januar i det første år, det kalder vi år 0, 1,8 million. Og om et år, det er selvfølgelig spredt hen over perioden, men for at gøre det lettere, siger vi, jamen det er 31.12. efter det første år, det kalder vi år 1, der har vi en indbetaling på 400.000 kroner. Og det har vi så i år 1, og i år 2, og i år 3, og i år 4, der har vi indbetalinger på de her 400.000. Og det sidste år, år 5, der har vi også en indbetaling på 400.000. Men der kommer skrapværdien oveni. I kan se den mørkeblå heroppe. Det er skrapværdien, som i det her tilfælde er 300.000. Så derfor har vi en total betalingsstrøm, der ser sådan her ud. Herovre på siden, der kan I se, der er alle udbetalingerne, de er lagt ind. Eller investeringer, den skrapværdi er lagt ind her. Udbetaling på 1,8 i år 0. Og i det sidste år, år 5, der kommer der de her ekstra 300.000. Og så er, det går rigtig godt. Og så er der hvert år indbetalingen på 400.000. Så lægger vi de to kolonner sammen, så får vi nettobetalingsstrømmen herover på minus 1,8. Og de 400 og de 400, og sidste år bliver det 400 plus de 300, det er 500.000. Det ser ud som om her, der er et overskud, i det vi alt betaler 1,5 ud, og vi får tilbage 20, altså 2 millioner. Så det ligner et overskud på 500. Problemet er bare, at mange af de her tal først kommer om nogle år, og når vi tager hensyn til en renteberegning, så kan det godt være, at det ser anderledes ud. Så lad os prøve at se. Kapitalværdimetoden, det er den, vi typisk bruger. Der beregner vi en nutidsværdi, det vil sige, at vi diskonterer tilbage, hedder det, til investeringstidspunktet. Vi tager altså alle årene, og så tager vi og siger, det første år her, de 400, dem fører vi tilbage til år 0. De 400 her fører vi tilbage til år 0. De 700 fører vi tilbage til år 0. Og der tager vi højde, når vi gør det, for en diskonteringsfaktor, sådan så det bliver et mindre beløb. Kalkulationsrenten, som vi bruger, det er det krav, som virksomheden som minimum stiller til forrentningen, og det kan vi komme tilbage til, men kalkulationsrenten er typisk det, de kan låne penge til i banken for eksempel. Og investeringen er lønsom, hvis kapitalværdien ender med at være positiv.
Her står der, at kalkulationsrenten fastsættes under hensyntagen til markedsrenten selvfølgelig, og hvad kan vi alternativt låne penge til, og der er noget risiko og tidshorisont. Jo mere risiko vi har, jo højere vil vi gerne have forrentningen, og så er der også noget med, hvor stor er inflationen. Hvis der ikke er nogen inflation, så kan vi tillade os en lavere kalkulationsrente. Og her ser I igen, de 1,8 betales ud, og så kommer der nogle indbetalinger, og vi fører dem alle sammen pænt tilbage til det samme tidspunkt, kan I se. Så alle tallene her i årene ud i fremtiden, de føres tilbage til år 0, og så kan vi gøre dem sammenlignelige. Og her kan I se beregningen. Der har vi investering og indtjeningen med de 400, og så har vi vores nettobetalingsstrøm her, som I har set før. Den ender med de plus 500.000. Men nu går vi ind og diskonterer. Det første år, de 1,8, de skal jo slet ikke diskonteres. Det vil sige, teknisk set, så er det 1,12 opløftet i minus 0. Men det er jo, når man opløfter noget i 0, så er det jo bare 1. Så det bliver de 1800. Så investeringen går rent igennem i år 0, uden at vi diskonterer. Men andet år, der kan I se, der siger vi, at vi regner med en rente på 12%, så bliver det 1,12 i minus første. Fordi det i virkeligheden er, når noget er i minus første, så er det 1 divideret med 1,12. Det er nemlig 1 plus renten på 0,12. Og den putter vi ned i nævneren, fordi det skal være i minus første. Og når vi regner den ud, altså 1 divideret med 1,12, det kan I prøve, så bliver det 0,892857. Hvis det er 2 år ude i fremtiden, det er jo den næste, ja, så er det 1,12 opløftet i minus anden. Det er altså 1 divideret med 1,12 gange 1,12. I kan prøve at teste det. 1 divideret med 1,12 gange 1,12. Så tager vi de 400.000 og ganger med denne faktor på 0,79. Og som I kan se, så bliver det jo mindre og mindre, og allerede hen i år 5, der har værdien altså næsten det halve. Så det er 0,56 vi ganger med. Så I kan godt se, at 700.000 her i det sidste år, de er faktisk kun 400.000 værd. Så det batter virkelig noget. Og når vi lægger alt det her sammen, så kan I se, at nu bliver tallet negativt. Det vil sige, at det er faktisk ikke en lønsom investering, fordi kapitalværdien, og det er den, vi har regnet ud hernede til minus 187, den er negativ. Så er det ikke en positiv investering, så er den ikke lønsom. Den interne rente, den kommer vi først til senere, men det er lige præcis den rentefod, hvor der står 0,0 hernede i kapitalværdi. Så hvis vi prøver at kigge hernede, så kan vi baglæns prøve at finde den rente, hvor nutidsværdien lige præcis ender med at blive 0,0. Den rentefod kalder vi, den specielle kalkulationsrentefod kalder vi den interne rente. Og det er det, der står her. Den interne rente viser den forrentning, som den investerede kapital afkaster. Hvis den interne rente er lige med eller højere end kalkulationsrenten, er det lønsomt at gennemføre investeringen. Hvis den interne rente er lavere, må investeringsforslaget forkastes. Det var i virkeligheden en lidt tynd historie. Det er en mere præcis definition heroppe. En investerings interne rente er den rente, hvor det lige præcis giver 0 i kapitalværdi. Det er den rigtige definition. Sorry, det blev lidt kringlet til sidst.